Du er den gladeste dreng i verden. Det er du. Vi skal ikke derhen, skat. Nej, der bor vi ikke. Det var godt. Ja, det var godt. Ja. Din lille skøvl. Er du så glad? Ja, bot. Ja, der skal vi heller ikke ind, skat. Det er ikke vores have. Ja. Ja. Du er så legesyg, skat. Ja, det er du. Ja. Du er så sød og blød og legesyg. Ja. Ja, du botter. Sikke, du snakker. Ej, der skal du ikke kravle ind under, skat. Vel? Der skal du ikke kravle ind under. Det er godt. Ja, sikke, du snakker. Ikke den vej. Øj, så var der duer. Vi skal heller ikke derind. Nej. Kom. Kom. Det er godt. Ja. Vi skal ikke derhen, skat. Kom. Kom. Snus er du. Ja, det gør du. Det gør du. Vil du den vej? Nå. Vil du ikke med ned til søen? Du snuser. Du har meget travlt med at snuse. Ja, du har meget travlt med at snuse, min smukke dreng. Det har du.